Skal vi bare gå i gang, eller hvad? Hallo? Er der nogen? Er der nogen? Bare i gang. Er vi i gang? Ja. Nå. Så vi kører nu. Hej, Chris. Hej Kasper. Hej Morten. Hej, Chris. Hej. Så er vi her. Sidder her, faktisk, og Sofia. I Solbjerg. Der er vi, fordi jeg lige bor. Begge to. Ja, det gør vi faktisk. Du bor her, det er varmest. Det her. Smukke lejlighed. Men vi laver jo ret. Vi laver nogle timer, nogle ret. Ja. Vi har været for meget i år. Ja, og det er jo lidt specielt, det vi laver nu jo. Det er lidt timer, nogle ret opkast. Der er det. Det er jo længe siden, vi har gjort noget live og leget med udstyr og sådan noget som det her. Ja, vi gjorde det op på Aalborg Talentfestival. Vi har også gjort det op på den der den gamle dage med. Ja, men nu har du deroppe også vagt. Men nu skal vi lege med det igen. Det gør vi her. Og det er jo sådan, at man har jo mulighed for også at skrive nogle kommentarer med jo. Ja, hvis man har lyst til det. Hvis man har lyst til det. Og spørge mig også noget. Og det kan vi jo så se her jo. Og det er jo klart, at det her det er jo sådan den tunge radio special, hvor vi snakker om Wacken. Ja. Og men vi kan også sige, at vi skal jo, når vi faktisk er færdige med det her, så styrter vi jo faktisk til Skanderborg. Til Skanderborg, det ligger ikke så langt derfra, heldigvis. Vi skal til Skanderborg. Fordi ny dag, ny koncert. Ja. Så vi skal til koncert. Hvem er det, vi skal til koncert med? Det er Svartsheim, nogle af vores gode venner. Ja. Og Livløs. Livløs. Nogle af vores gode venner. Og Livløs, de spillede jo faktisk også på Wacken. Det gjorde de så op i byen til et forarrangement, kan man sige, i vores øjne, om mandagen. Stedet derop. Så sammen med nogle andre danske bands. Based var der. Godwell Discords og 802. Ja. Så var der sådan en dansk invasion. Og jeg tror, at de fleste bands, af de danske bands, der var også nogle enkelte andre danske bands på det selve main-dagen og sådan noget. Men de kørte jo så, de fleste kørte jo så hjem med dagen efter eller sådan noget, men altså, det er måske også godt nok for nogle af dem, fordi det var, altså, Wacken Open Air 2025 mudder. Ja. Det var meget mudder. Bare lige for at krølle på halen i forhold til med Livløs, det er, at hvis der er nogen, nu jeg ved ikke, om der er nogen, der gider, eller ser og kigger med nogen her, men så er det i hvert fald sagt, at man kan lige smide nogle spørgsmål, smide som kommentar, så kan vi jo hive dem med. Det kan vi gøre i interviewet, som vi tager med dem lidt senere. Det kan vi. Ja. Men nok om det, for det skal jo handle om Wacken. Wacken, ja. Det var den 34. 20. version af Wacken. Har kørt siden 1990. Kunne have været 2 gange mere, hvis det ikke havde været corona, men så er det jo. De kom lige ind og tog 2020 og 21 fra os. Kunne have været min 20. gang, det blev min nummer 18 gang, så jeg kunne have haft jubilæum. Det blev det jo så om 2 år, for jeg skal jo selvfølgelig have 20 år i streg, mindst. Det skal du. Ja. Og I var dernede for første og anden gang. Ja, det var i hvert fald min første gang. Ja. Morten, din anden. Du kan ikke rigtig helt huske årstal, måske 18, men ja, det er 17 stykker. Okay. Sådan det. Men sikkert en oplevelse. Ja. Åbenbaring for dig. Det var virkelig, det var også den, at man var heller ikke forberedt. Jeg er overhovedet ikke forberedt mig på. Nej, vi kunne godt have været lidt. Wacken, men det var hvorhen og det. Ja. Men at det er der, opleve det. Ja. Det er jo nyt. Det er jo nyt for jer. Specielt for dig. Specielt for mig. Ja. Og man kan også sige, jo, det kunne godt være, altså vi har jo lige glemt at købe en pavillon, vi har lige glemt at købe nogle campingstole og så videre. Altså, så vi skulle lige låne et telt, og jeg ikke lige prøvet at stille den op. Og, nej, jeres telt der. Og vi skal lige huske, og der var nok ikke nok pløkker med, så vi skal lige huske at købe nogle ekstra. Ekstra pløkker, det er også altid. Så viste sig, at da vi kom derned, der om tirsdagen, og skulle stille det op, at det var slet ikke nogen pløkker, så det var kun heldigt, at jeg havde købt 2 gange poser af pløkker, at vi havde det. Det var meget heldigt. Det var meget heldigt, ja. Ja, jeg fik købt en luftmadras uden benzin. Nå, uden ventil. Vi var ved Jysk der. Ja, lige over grænsen, så der havde vi heller ikke købt en til dig på forhånd der, så den købte vi dernede. Eller på vej dernede. På vej dernede, jo. Ej, det var...
Så var det hyggeligt, og faktisk habilt okay vejr om tirsdagen, hvor vi kørte derned. Ja, det var faktisk okay. Det var faktisk okay, og også med, og det gik faktisk rimelig nemt, synes jeg, turen hernede. Ja, det gjorde det. Også med, at forhold til med, at hvor vi skulle være, i United Area, der var teltpladsen der. Ja, præcis. Det gik faktisk også ret smertefrit. Også at komme ind. Også det. Også det. Det var ikke så svært igen. Men det var sådan lidt, når vi kom ind på pladsen, så var der sådan lidt, hvor skal vi være henne? Hvor skal vi holde? Du kan ikke se sådan, du ved, afmærkninger. Her kører vi, her er der... Ej, lige der var det sådan lidt svært. Så vi kørte, og så fandt vi så et spot. Det gjorde vi, og det sjove var det spot, det var, at bare efter en time eller to, så begyndte de så at afmærke området her. Nu skal man ikke holde, ikke? Præcis. Det var sådan zigzag, fordi der var vi heldige, at vi ikke skulle flytte os. Det har vi jo været ude for, eller jeg for et år tid siden, eller sådan noget, hvor vi lige skulle flytte os et par meter på grund af brandvej. Så ja. Så det gik okay. Og vi var kort, så vi kunne se toiletterne. Det kunne vi. Ja. Det var faktisk ret nice. Ja, det var ikke de helt gode toiletter. Det var lidt længere i... Ja, det var de der... Bad og det hele. Ja. Men det blev også lidt mere svært at gå derhen med dagene, hvor det blev mere og mere mudret og smattet. Ja, i hvert fald tirsdag var man ikke så bekymret. Man kan sige sådan, altså man kunne godt se, at det var begynder sådan, og folk til at køre sådan, de har kørt og så videre. Det var sådan travlt op af det hele. Men tirsdag, vi fik det sat teltet op af det hele. Jeg har jo faktisk ikke pakket mit telt helt sammen endnu. Det har jeg ikke nået. Du brugte også din igen lige efter, ikke? Du skulle afsted til. Nej, det gør jeg faktisk ikke, fordi der tog jeg et andet et med et lille et. Så det er stadigvæk i 2 sække derhjemme. Men det så har jeg så... Du kan ikke med til Jo, der for satan med mig. Så jeg skal lige have det ned i baggrunden, der hvor jeg bor, og lige få det sådan pakket ordentligt sammen. Nej, fordi så har jeg jo skudt på andre festivaler og andre ting, så der er ikke noget endnu. Nej. Måske når det inden nytår. Vi gik jo ind. Prøvede i hvert fald at gå derind, tror jeg. Fordi vi gik jo... den første der gik vi jo den ene vej, og det alle andre, der gik den anden vej, for vi fandt ud af, at det var lidt bedre, fordi... Der var ikke nogen af de veje, der var bedre. Den første vej, den var rimelig... Altså, der var sådan... Altså, der var hård. Der var hårdt. Det var masser ud. Der var vi jo også kørt ind af, som er... Jeg tror, det er der, vi begynder sådan at gå op for os, at hvor måske var mudret, det var. Ja. Det har været så mudret et par gange før i 05. Jeg startede i 06, men i 05, 12, 23 og 25 i år selvfølgelig var ret slemt. Ja. Vi blev firet ind med traktor for 2 år siden, der skulle køres ind. Det var vildt. Heldigvis så kunne vi selv køre ud, faktisk, da vi skulle hjem i år. Så det var dejligt. Ja. Fordi du havde jo også vist nok glemt din... Ja, det havde jeg så ikke alligevel fandt det ud af. Nej, det havde du ikke. Så fandt jeg det var under vores tæt var... heldigvis. Siger du ikke noget vin? Jo. Skal vi ikke lige... mens vi lige... vi er jo stadigvæk ved tirsdag, jo. Vi er stadigvæk ved tirsdag. Vi skulle jo også... Og vi skal over den der bro, der kan jeg huske. Ja. Og vi kom ind... pladsen var jo ikke åben, jo. Nej. Det var åben, det var Wasteland. Ja. Og heldigvis skulle vi ikke stå i kø derinde først for at få vores armbånd, fordi det havde vi jo allerede fået. Det havde vi jo. Da vi tjekkede ind. Det er rigtigt. Det var faktisk ret... Det var rigtig, rigtig smart. Et lille kø eller noget. Nej. Og ja, det tager bare... Du tager bare øl der. Ja. Og det på... og det synes jeg, det var... og det var her med den her førstegangsoplevelse med Wasteland. Hvor fed altså hele opsætningen af området. Ja, med Mad Max. Fuldstændig, og ild. Og folk var jo glædet ud og stod i det her virkelig... udstyr der. Udstyr og hele, og køretøjer. Og kæmpe store køretøjer. Og det smarte ved den scene er, at det er stadigvæk ude ved teltpladsen, kan man sige, så man må gerne have sine egne drikkevarer og madvarer med hen til den scene. Ja, præcis. Nej, men det var så også, at der var det Farmer Market, de som havde
Som alt muligt med faktisk en slags supermarked var der også. Ja. Det er lidt en ny ting, vi har haft i løbet af de sidste par år, så det er rigtig, rigtig fedt, at de har fået den. Ja, og slagter og sådan noget af det hele. Ja. Og billig øl. Billig øl og gode følelser og det hele. Altså også, hvis man har glemt noget, så er alle mulige praktiske. Ja. Fuldstændig. Hvad gav man for sådan en halvliter stå? Det kostede 2,5 eller sådan noget, tror jeg, euro. Nej. Man kunne købe en energidrik for 30 cent eller sådan noget for en lille energidrik, hvis det skulle være. Altså. Ja. Hvis det var det. Ja. Men det fungerer. Men vi rendte jo bare rundt derinde i Vestland. Kan vi ikke det der om tirsdagen? Jo, det gjorde vi. Så lidt musik. Hvad var det, der spillede den? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan faktisk ikke huske tirsdag. Det må have været sådan noget som med Warbringer. Jeg mener faktisk, de var det om tirsdagen? Ja, det tror jeg. Ja. Okay. Som nok det eneste, vi så på den scene der. Det var i hvert fald det første bane, jeg så. Hvad lavede vi egentlig ellers? Jamen altså... Var det bare mudderkamp? Det tror jeg næsten, det var. Ja. Men ja, altså selvom der har været så meget mudder, så bliver jeg i hvert fald ved et par år endnu. Men fordi det var jo ingenting jo. Det var ingenting. Det var ingenting, fordi at dagen efter. Om onsdagen. Der var ingen flis. Nej. Der var ingen. Men nu skal I høre hvorfor. Det var det, der ikke må køre nogle store traktorer og så videre inde på den plads der. Fordi at der er nogle regler omkring det, fordi så blør det hele op. De må gerne køre med et kæmpe stort ildshow. Åbenbart. Og så også af flis har jeg fået at vide af min ven, der arbejder lidt med det og sådan noget, at det er hundedyrt, når det skal op i de der kæmpe store mængder. Men også noget med, at det blev brugt til folk med der grønne omstilling og så videre, så det jo, så derfor er prisen jo steget helt vildt. Ja, det var det. Så det en lastbil med lad. Vi så en lastbil i hvert fald med det. De kørte også, de kørte med flis ude bagved. Ja, jamen, det gjorde det. Der var der bare VIP. Ja. Slags presseområde. Der så det i hvert fald lidt. Ja. Selvom der også var mudder der. Så. Men var det ikke onsdag, hvor det var den værste dag i forhold til, når vi snakker om vejr med regn? Det tror jeg i hvert fald. Den måske lørdag, men onsdag var i hvert fald slem. Og det skal jo hele så sige, at der, for at afslutte tirsdag, der havde vi jo bare sko på jo. Fejltagelse af dimensioner, men... Slags dårlige støvler, det er... Ja. Og så... om onsdagen der, så det vil sige, der havde du støvler, og jeg havde også støvler. Det var ikke med høj, det gik ikke helt op, så det var sådan de små støvler, jeg havde. Ja. Men Morten, hvad havde du? Nej, det var så dumt. Altså, plastikbusser i. Jeg tænker, det var det næste dag, du havde der. Men det første dag, du gik jo egentlig bare med sko. Ja, altså, du lånte mine sko jo, for jeg har taget ekstra med, som en gang. Jo, jeg har et. De er også vasket. Det er skrympet lidt. Ja. Men du gik bare rundt i... Husk ordentligt fodtøj. Ja, fodtøj, det er meget vigtigt. Gummistøvler, bare tag det på, fordi at, hvad der er 100% sikkert, det er altid mudder til bakken. Og det var sjovt, når man snakker mudder til bakken, det var, at vi har aldrig set så meget mudder. Og også af typer mudder. Det var vildt flot. Det var faktisk rigtig flot mudder. Det var det. Meget landskabelige mudder. Altså, vi snakker også om flere gange, at det virkede som om, at alt svømmet var besvømmet over. Jo. Ja. Det lugtede bare ikke. Nej, det kan man sige. Men onsdag, det betyder jo også, der er jo starten på festivalen, og det betyder, at det blev åbnet op for det store område. Ja, nemlig med de store scener. Store scener, mange scener. Ja. Og det var også her, at... Faster, Harder og Louder. Faster, Harder, det er store. Wet og Headbangers. Ja, nemlig, som de er lidt mindre. Og Louder er en lille bitte smule mindre end de helt store Faster. Kæmpe. Så der er Vikinger, som er Vikingeland. Ja, det er rigtigt, som er også Vikinger Stage der. Ja. Så der er også en lille bitte, der også sidder noget andet. Så der er faktisk ret mange scener. Der er mange scener, ja. Og en scene oppe i byen. Og en oppe i byen også der, hvor der også var lidt musik. De andre der også. Men det var jo ikke op, jo. Nej, det var jo ikke. Det var alt for hårdt i hvert fald, at skulle gå ud af det her. Ja. Men den, der hed Wet, hvad var det for en af dem? Det var de ved siden af Headbangers, hvor vi også var heldige, at
Det er de første. Presse, Præcis. at tage foto på de scener. Ja, det var de første, man Det er gik sådan ind til fra Westland. Så går man ind, og så kommer de to der til at starte med. Det er også der Mambo Kurt, han spillede. Ja, han spiller jo... Han så vi også inde i presseområdet det tidspunkt. Han spiller jo stort set hver dag nu. Også på... Ja, lige præcis. Det var, jeg tror, det var det første, vi så om onsdagen. Ja. Det var i hvert fald det første, jeg havde skrevet ned, jeg havde set. Mm. Som vi også fik et interview med dernede dagen efter, eller sådan noget, tror jeg. Hvem siger du? Dos, Ja, Dras. Ja, det er en dag eller to senere. Fordi dem skulle vi selvfølgelig se, hvor de nu har vundet Wacken Metal Battle Og de gjorde det godt. sidste år, og så skulle de spille en rigtig koncert. Det med, og det var... Jeg tror, de har fået en times spilletid eller sådan noget. Ja. Vi så en god portion af det. Ja. Der. Fordi at hvis man Det er står godt for taget. længe ned i det der... Ja, mega fedt. Fordi hvis man står for længe i det der mudder der, uden at bevæge sig, så sidder man fast. Det kommer ingen vejen. Nej, Vi har også sammen med dem på et tidspunkt. ja, Ja, det gjorde vi. Det var faktisk ude og lige at se på området. det er rigtigt. Det var hyggeligt. Jeg kan godt... mit oplevelse, det var, at med scenen og headbangers, det var, at fedt, her er et område, men det var den der, hvor vi egentlig, de næste bands var på lidt større scener. Altså den der med, at vi skal lige om på den anden side. Nå, okay. Ja. Så går man så den her rute her, ikke? Og når du lige kommer igennem de her, der er den her sti, hvor der er de her træer for hver side af de her sti, og lige over på den anden side, så Ja. kommer, hvad er det scenen, at det må være Fars, der er for Lauder, der er jo... Fast og Harder, de er kæmpe store, de to store ved siden af hinanden. Ja, Og så er det Louder til højre for Ja, det er stikker over. men det var bare den der, at du havde ikke rigtig forståelse endnu, hvor stor Wacken egentlig er. Nej, jeg ved ikke, hvis man har været der før. Nej, jeg glemte det, og det var altså en kæmpe oplevelse, i hvert fald om onsdagen, hvor vi var derovre, Ja. og tog ruten hele vejen rundt, hvor man tænker, kan det blive ved? Der er det. Der er 85.000 mennesker, plus dem, der arbejder med. Så det er altså en kæmpe mængde. Det er virkelig langsomt, der. Jamen, det var heller ikke dem, der kunne hurtigt. Ja, og det er jo en by, hvor der bor ca. 1850 mennesker normalt i Wacken by. Så det er altså en lille by. Det er en lille by. Der er en købmand. Det er et fedt sted. Ja. Det er det. Og det er let at komme til, når man er i bil og sådan noget. Det er jo ikke ret langt fra grænsen. Det tager jo en time og 20 minutter eller sådan noget, hvis man kører direkte med. Der er sgu et langt. Og det er nord for Hamburg, så... Ja. Hvad der blev ellers der om onsdagen der? Så tror Jeg tror, vi var ret presset på, hvordan det der... Nej, jeg tror, det var jo lidt... Der var Windgrove, så var det næste. Jeg tror, vi gik rigtig meget i øl, tror jeg. Ja, det Stemningen var lidt lav. Altså, stemningen var ret lav. Så det var en glas øl. Det er man glad for. Ja. 2. Også? Ej, Også? Ja, nej. Nogen var måske lidt. ja, jeg tænker, med det regnvejr, så skulle man da have et eller andet for at kunne klare. Vi var... Det var humøret, og... Det var Gejsten var lav. det var den. Ja. Vi havde ret svært ved at kunne se, hvordan vi kunne fortsætte resten af festivalen, fordi det var ikke... Ja, men nu tænker man jo også tilbage. Ikke? Og så var det sgu ikke hyggeligt nok. Det var det. Var dernede, at vi skulle have Kasper fuld. Og så sagde Kasper, nej, det skal jeg ikke. Det lykkedes selv ikke. Nej. Han fik så meget fingre. Og jeg tror, du var der ikke så om torsdagen eller fredag, hvor vi fandt ud af, at de havde de her 1 liters krogs her. Jo. Der rendte han også rundt med jo. Ja. Ja, der var jo også en, der rendte rundt. 1 liters brus. Ja, det fik jeg en af, ja. Det er rigtigt. Nu skal man bare drikke hurtigt. Vi mødte nogen fra nogle tyskere. Nå, der er tysker dernede. Er der det? Nej, der var de. Ja, jo, vi mødte der en del. Altså, De var sgu meget søde, altså. ja. Det plejer det at være nede på Wacken. Det plejer ikke, det var sådan. Sådan her, der var meget imponeret over, at han kunne forstå. Nå, ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Jeg tror, Windrose var det næste, jeg så på de store scener, som det første. Snakker vi om onsdag eller torsdag? Det er onsdag. Er den stadig på onsdag? Ja, de spillede det lige før Philips Kø. Ja, så dem og så Hanneby, det var i hvert fald, Hanneby spillede så over på Lauder.
Det var fordi næste jeg så. Og så var der jo alle det her Wacken Metal Battle bands, som de kører hvert år. Ikke alle lande er med hvert år, fordi det kan man jo ikke. Fordi der findes så mange lande. Men så nogle gange, så er de med 2 gange, eller 2 år i streg i nogle lande, og så holder de lige et års pause, eller sådan noget, og så er de med igen. Og jeg tror, at Danmark, fordi de vandt det hele, har fået lov til at være med 3 gange i streg. Derfor er Danmark ikke med næste år. Så der er nogle regler der. Så det er jo fint nok. Ja. Lamentari har været dernede og spillet for nylig, og andre bands, altså selvfølgelig havde også, som vandt det hele. Så der var en del bands, og de der små der, som skulle dyste, som vi også fik set nogle af. Momento og Gardavir, kan ikke huske, hvilket land de var fra, men Jeg bare huske, vi pendlede rimelig hurtigt, men... Mark My Words, ja. Jo, der var de der 2 tyske der var, vi snakkede rigtig meget med, kan jeg huske nu her, som altså tæt på den scene, Headbangers og Better Wet, som var rigtig, rigtig glad for at drikke øl. Det kan jeg huske. Det bliver heldigvis. Nej, og så mødte vi også nogle damer og nogle tyske kvinder dernede også, som vi også, ja. Det var mange fine mennesker i hvert fald. Det må man sige. Jo, og så In The Woods var i hvert fald det, jeg skulle se sådan rigtigt som det første. Der var også en masse, jeg ikke fik set, fordi det var så svært at gå rundt i det der mudder der, og det tog så lang tid. Ja. Så selvom der ikke er så langt fra de forskellige scener, så tager det bare længere tid, når man går i mudder. Altså hvis du står over ved Lauder, og du skal helt over på den anden side. På Wasteland, så er du... Og i mudder, så gider man altså ikke. Så sådan noget som Boomtown Rats med Bob Geldof, der har lavet live-koncerterne i 80'erne, fik jeg ikke set. Har set det en gang før dernede, heldigvis, men altså, der var altså langt derovre til Lauder lige pludselig. Ja. Så det fik jeg ikke set. Men In The Woods fik jeg set, og så næste også noget af det. Partyband fra Sverige. Det var det sidste den dag, faktisk. Fordi så venter vi på dig, og så... Nu er det min... Ja, men det jamen, altså, jeg er sikker, fordi det har været det der regn der. Ja. Ja. Men altså, sådan er det. Det var fedt alligevel. Altså, det var en oplevelse. Så det var i hvert fald onsdagen. Ja. Torsdag var ikke så slemt folks med vejr. Nej, det var faktisk... og det havde onsdag nærmest. Vi er lidt usikre på, var det torsdag eller fredag, hvor det var det bedste vejr. Hvor, altså, der regnede nærmest jo ikke. Og der var en der... Jeg tror, det var 25 grader. Altså, det er ikke lige pludselig så 5. Men det er stadig mudder over det. Stadigvæk mudder, så det var hårdt at gå i. Så der var på med shorts og t-shirt, og så rende rundt og prøve på og vigtigt at få noget væske, og huske at drikke vand. Ja. Det er ikke så meget vand, vi drak, men vi drak i hvert fald. Vi prøvede at huske at drikke vand. Og prøve at huske. Det første, det var Extermination Dismemberment, noget slam, Bruce Slam Death. Ja, det var ved Wasteland. Ja, netop. Og det var, det husker jeg var godt. Det husker jeg også var godt. De plejer at være gode. Fra... Ja, det synes jeg også. Altså, vi var under det der, hvad hedder det? Jo, det var halvtag. Ja, halvtag. Halvtag for produktionen, den bagte bare på. Den bagte på det, så lige meget der. Ja. Noget af det næste, det var sådan noget som Svartjern, noget Black og Macabre, fik vi set. Der er aldrig banen. Macabre, det var fedt. 40 års jubilæum. Så noget kun om serien, hvor der ikke det? Jo. Ja, det var mega fedt med, hvor jeg ved ikke, hvad med de har fået til, men han havde jo personer, som var glædet sig ud. Ja. De her morder her og så videre. Han rendte rundt og skabte sig på scenen, mens de ja, der var også 2, der sådan skiftes mellem at være de der morder. Ja. Det var alligevel en virkelig positiv ting. Ja, det var det. Det var det. Det synes jeg. Det var, det vil jeg sige, det var en af de der, altså hvis man skal nævne det bare top et eller andet, så var det. Det var i hvert fald en af dem. Det var det. Ja. Michael Schenker, der var med i UFO blandt andet, og Michael Schenker Group og sådan noget. Ja. Scorpions også var de næste i hvert fald, vi så noget af. Faster. Lige præcis. Dem vi fulgtes med, var ikke så glade for det. Men altså, det skulle i hvert fald lige ses. Ja. Det kunne jeg godt lide. Så Static X.
Det var en positiv overraskelse. Ja, Ja. på navn. Ja, det var jeg kan huske, jeg så min kamp i KB Hallen med Wayne Static i sin tid. Men Det kan man jo desværre ikke længere. nej, Men jeg synes, den nye, nu ved jeg ikke, hvad andet hedder, gør det godt. det var folk, skal være med. jamen, der er jo det her masse Persona, og kører lidt den her robotudgave af ham. Altså, det fungerer rigtig godt. vildt fedt. Ja. Fyret den. Han har en god stemme, vil jeg sige. Ja. Den nye der. Så, og publikum er med. De vidste jo godt, at det ikke var det gamle, men det kan godt noget. Altså, nogle baner må gerne blive ved, selvom nogen er gået ud. Og efter Static X på Louder-scenen, der var der Ministry. Ja. Ja. Det var der, som vi ikke fik set. Desværre. Nej, men vi var derovre i Vestland for at se Fight the Fight. Ja, lige præcis. Og vi gik jo lige forbi Guns N' Roses, som vi lige fik set. Ja, nu fik du så nævnt det. Guns N' Roses, det er store, kæmpe store. Den store headliner. Vi spillede over 3 timer. Vi spillede, jeg tror, jeg fik det til at være 3 timer og 12 minutter. Eller sådan noget. Det var sjovt, vi gik mellem. Altså, der er sådan, vi pendlede mellem scenerne. Ja, Så er der i lang tid. lang tid, okay, de spiller stadigvæk. Og ved du hvad, da vi så endelig kom ned i vores lejr, der var det ikke gået af endnu. Sindssygt. De kunne... Ja. Nej, fy for den. Så er det. Det var det sidste, vi fik set den dag, kan jeg huske. Fordi det næste, vi får set... bare lige nævnt, vi glemte det. Vi var faktisk jeg tror faktisk, vi var henne og skulle til Wasteland, fordi vi skulle... planen var, at vi skulle se Dope. Men så var det ikke Dope, der kom på alligevel. Nej, vi fik heller ikke set, eller det gjorde du vist nok lige noget, måske Papa Roach eller sådan noget. Papa Roach, noget lige at se slutning af. Ja. Ja, der blev du sur og gik. Nej. Men igen, det kunne være så meget nemmere, hvis man bare kunne gå helt til det. For det sidste år var det solskin 27 grader. Det sagde du, og det er det, vi virkelig troede, til, og det var den skuffet, at der må. Ja, jeg tror, vi bare glæder os til næste år. Ja. Til nummer 35, der er de 35 års jubilæum, så der må der ske noget, tænker jeg. Det kan vi også lige nævne til slut. Ja. Så næste dag, det var Drowning Pool, som det første. På Vett. Og der havde vi lidt hårdt med at kunne komme op om morgenen. Ja, det. Vi var lidt... så regnede det også, og så skulle vi så lige vente i bilen og sådan noget, kan jeg huske. Sådan, skal vi gå nu? Vi venter lige 10 minutter mere, nu styrer det ned. Ja, 10 minutter var sådan en time, ikke? Ja. Ja. Men så nåede vi det så også lige. Ja, vi kom afsted. Fordi der var sådan noget som dagene, for nogle andre, vi ikke fik se på grund af... Og vi så heller ikke nakkeknækker. Nej, det var dem, ja. Det var nemlig dem lige før, dem fik vi ikke se. Ja. Heller ikke Harry Saurus, eller hvad det hedder, som også spillede virkelig tidligt. Vi havde snart, vi skulle måske have en interview med dem, men det var sådan ringe tidligere om morgenen, og... Ja. Så var sådan 9-10 om morgenen, altså der kunne man godt sove stadigvæk faktisk lidt. Og det regner gennem alt F-mudderet. Ja. Det var ikke det, der står. Det var lidt hårdt. Jeg tænker, de dejlige, smukke unge mænd, skal vi nok få en snak med en anden dag. Det andet, det vand. Drowning Pool havde jeg ikke set før. Det skulle aldrig krydses af. Ja, det skulle det. Var faktisk også okay. Festligt. Altså, okay. Du er bare mere end okay. Ja, det er. Det er vi alle sammen. Det er vi. Ja. Det er godt. Det er godt. Så er det Forbidden. Ja, Forbidden, ja. Det var gammel old school fresh metal. Der stod vi helt op foran, og der mødte vi jo også Sonny Rock, hvor gode end er. Lige pludselig, ud af det blå, stod vi der og side med side. Sonny Sukkermus. Ja. Og rockede den af. De skulle i hvert fald også se den. Ja. Og de skulle så over, hvis nok at se Angel Witch bagefter, eller sådan noget. Ja, så var helt over på. Der blev vi lige splittet. Ja, fordi vi skulle derover, og vi skulle nemlig se Nailbomb, så vi blev der. Og det var en af de meget, meget få koncerter, Max Cavalera fra det gamle Sepultura, og selvfølgelig Soulfly, spillede i år med hans tredje, han har haft flere bands, men en af sine gamle bands. Og det tænker jeg, det skulle være nu eller aldrig, fordi det tror jeg heller ikke, det er, altså, kommer igen, sådan lige. Tror du det? Nej, desværre, det håber jeg. Jeg vil gerne se dem igen. Fordi der er lidt mere sådan
aggressiv. Ja, kan man sige, toner i, musik i. Fedt band i hvert fald. Så nåede jeg lige at se lidt af Celeste. Det var så hele vejen over på. Vi var faktisk ikke super meget ind på de helt store scener. Nej, vi var meget derovre, fordi rundt vi var derovre, vi ved, og vi gik glip af, Fear Factory. Det gjorde vi nemlig, med deres Demanufactor. Ja, det var det der Demanufactor show. Ja. Det gamle album, de vil spille. Så tænkte jeg, så tager jeg dem næste uge ned på Brutal Assault, hvor jeg også var, fik jeg heller ikke set. Kan du ikke det? Nej. Men altså, sådan er det. Men der var på Headbangers, der var der Orange Goblin Band. Ja, præcis, så det så vi. Det var ret hæderligt. Også afslutning, eller farewell turné. De stopper nok efter i år. Ja, tror du også? Det ved jeg ikke. Der er så mange, der... Altså nu er Twisted Sister igen til 50 års jubilæum næste år. Fordi at Kiss har gjort penge i skidtet jo. Og nu Twisted Sister. Twisted Sister 50 år. Jeg tænker, de kommer næste år. Slayer kunne også godt komme næste år. Hvis de får nok penge. Ja. Det tror jeg, det er derfor, det hedder Farewell Tour. Ja. Enten det, eller 40-50 års jubilæum, så sælger det. Ja. Så der Moonsorrow, kæmpe fan, noget Black Ark, noget vikinge metal fra Finland, så jeg som det næste år i Vikinge States Vikingeland. Vi skulle jo også, der var også en af dagene, hvor vi fik deres velkendte barbarnespis spyd med kød og fordi du over snakke om det her stempelkort her. Ja, jeg havde jo nemlig nogle stempel. Fordi så, hvad var det nu? Du fik 10, eller hvad var det? Hvis jeg fik 2 fyldte, altså 20 stempler i alt, så kunne jeg få et gratis barbarnespis patch til min vest. Yes. Og så kommer min norske ven, han kommer og skulle lige der, mens vi spiser der. Og så spørger jeg, så siger hey, jeg har fået det her. Inden jeg har fået det, så viser han bare sådan et eller andet ultimum barbarnespis, hvad det hedder, Pat. Han har fået sådan et andet, så sådan, hvor har du fået det fra? Ja, her, Nå. Så midt måske bare sådan nogenlunde normalt i forhold til, men ja. Men vi fik i hvert fald nogle af dem der på spillet der. Det var godt. Det er altså, ja, det var okay. Det er okay. Ja, men det næste, det var faktisk, vi var over i presse og lige slappe lidt af, hvor Mambo Kort spillede. Ja, det skulle lige slappe af derovre. Og der spillede Mambo Kort. Det gjorde han. Så fik vi lige en lille smule der. Og man kunne ikke høre så meget af det, fordi hvad var det? The Temptation, det var et eller andet med en kvindelig vokal. Ja. Spillede samtidig på den store, næsten lige ved siden af. Det var nærmest klods op af. Ja. Der var lige noget, nu skrev man fuldstændig. Ja, hvad hedder sådan et støj? De sad sådan, hvad hedder det? Kongolej. Ja, hestesko-agtigt noget, ja. Så der var ikke så mange, der så det, men det var meget, meget, meget hyggeligt. Ja. Så var der Mastodont. Ja, og rest in peace til Brent, som gik bort meget, meget kort tid forinden. Blev også smidt ud af banen lidt før det, og så videre skulle egentlig så spille i København i november. Det kan han jo så ikke nu. Nej. Fordi nu er han væk. Det var noget med en motorcykelulykke, så vidt jeg lige kunne huske. Ja. Så det er trist. Ja. Når det sker. Der er mange, der er gået bort i år. Ja, det er lidt den hårde. Selv også, som man tror, han går aldrig bort. Det kan man ikke. Han er udødet. Han har også levet. Legend. Måder lige at fyre sådan en koncert. Ja, over i Birmingham. Ja, og så 2 uger efter. Bum. Ja, 17 dage efter sin sidste koncert. Lemmy døde 17 dage efter sin sidste koncert også. Det er lidt mærkeligt. Ja, jeg prøvede at få koncertbillet til den. Det lykkedes ikke i 4 dage streg. Så det. Jeg nåede at se ham 10 gange. Så det var okay. 6 gange Ozzy og 4 gange Black Sabbath. Og den ene i originale besætning, så det går nok. Check. Det næste, det var Wasp. Det synes jeg var dejligt. Det var du meget evig efter. Ja, bare fordi
de skulle bare spille det første album fra start til slut. Plus et par andre numre til sidst. Ja, det... Hvad synes du om det? What? Ja. Ja. Det var mest Kasper var i hvert fald begejstret. Jeg tror ikke, vi var... Jeg kan sagtens stå for. Lige præcis, nu er jeg nok alderspræsident. Det er du. Jeg kan godt huske dengang, men der var også mange, der stod og kiggede mærkeligt på hinanden på grund af deres bagfilm, der kørte baggrunden. Ja, lige præcis. Det er rigtigt, Ja. Det var lige... Og så i Tyskland. Ja, det var et splitsekund, hvor man tænkte, nå okay. Ja, interessant. Så Frisk. Historieoplæsning. Ja. Og først der lagde jeg mærke til folk i mudderet. Bare for at bringe mudder. Jeg tror ikke, vi har snakket. Nej. Har du fint nævnt mudder? Ja, mudder. Der var faktisk mudder. Det var faktisk mudder, men det var sjovt, inden Wasp kom på. Så folk, hvor de nu skulle stå, så begyndte de sådan at stå og sådan træde ned i mudder. Ja, så det blev sådan lidt mere behageligt at stå på. Fuldstændig. Og det var mange, der havde gjort, så sidst kunne bare se, hvordan de havde... Det er små runde cirkler, og de har stået, hvor det var lidt mere hårdt. Og så skulle man så bevæge sig væk derfra igen bagefter. Det var knap så fedt. Men Obituary skulle se næste band på Lauder. Ja, det var også fedt. Jeg tror, de spillede det meste af Course of Death, tror jeg. Ja. Jeg tror, det var et show for den plade fra 92. Så det var næsten det sidste, vi fik set. Der var lige... der var lidt et par mere. Altså... Ja, vi gik over for sin Månekamp, hvor vi fik nogle rigtig gode brød med hvad fanden var skinke og ost ind i og sådan noget, og så en lille klatte noget ovenpå. Hvor hen er de stilling? Det var Viking Estates. Ja, det var det. Ja, der stod vi der i regnvejr og fik os... der mødte vi også Tobias fra DOS, som havde spist 2 af dem der. Sådan. Ja. Det er Månegarm. Ja. Det var fedt. Et fedt band. De har jo deres egen festival oppe i Sverige, der hedder Månegarm Open Air. Et af mine vennerpar, de har været op for et par uger siden for at se. Så det er fedt bare at have sin egen festival. Perfekt. Ja. Det er dejligt. Så det var noget af det sidste. Vi fik set Gojira som det sidste. Det så jeg på samtidig med D&D. Ja, som D&D. Så man kunne se lige kigge sådan til den ene side, og så frem kunne se Gojira. Præcis. Og det er faktisk... Da vi stod langt ude bag, det kan man sige. Muligt at komme ind, det var jo. Og det var virkelig... Ja, men man kunne bare se den store produktion, de også havde med på scenen. Det var virkelig flot. Ja. Det var egentlig måske lidt glad for, at de var på afstand og faktisk kunne se, hvordan produktionen har været. Det er fuldstændig vanvittigt for så mange mennesker. Det var helt vildt. Helt vildt. Ja. Og det var også ved Papa Roach, kan jeg huske, at de kunne ikke lukke flere ind, fordi at, de har lukket så mange ind, det kunne komme. Jeg tror, jeg kan huske, hvad antallet er, hvor det er maks antal, de kan have i den område. Cirka 60 eller sådan noget. Og vi snakkede med en, der stod for tjekket. Ja. Der var der. Ja. Og det var derfor, vi er nødt til at gå ind i presseområdet for at tage bagvejen for at komme ind til Papa Roach. Ja. Fordi jeg kunne ikke komme ind, den der normalt var. Nej. Det kunne jeg ved den anden. Nej, det kan man lige... Der kan man lige... effekts der. Det er bare lidt tip. Hvis du har mulighed for det. Hvis man har mulighed. Det havde vi ikke. Men så er det jo Exhorder. Exhorder, ja. Det var det sidste. Det var det sidste Exhorder, ja. Så begyndte jeg jo... der er en presset mand jo. Ja. Fordi at... regntøjet, de virkede ikke mere. Nej. Så jeg var gennemblødt. Ja. Og det var koldt. Det var koldt. Det var faktisk ret koldt der. Og så var det sådan lidt, skulle vi blive, eller skulle vi gå hjem? Jeg gav jer muligheden for, at I kan bare fyre den af, jeg tager tilbage. I skal ikke tænke på mig. Men I havde åbenbart også fået nok. Fordi det betyder jo, at vi ikke så Machine Head og King Diamond. Ja, men det gider der jo i King Diamond. Ja, så helt. Men vi har jo set. Kender fyren jo. Ja, er på gang. Ja. Men den aller sidste band, som jeg først fandt ud af, da jeg kom hjem. Nå ja, men eller ja. Så er den så ked af, fordi hvis jeg nu havde
lige vist. Så, men så har vi ikke havde mulighed for at komme hurtigere hjem, som vi gjorde, men Nej. det er den største, jeg ved ikke, om man kan, hvis man er skuffet over sig selv, at jeg ikke fik set det, fordi at det var jo... Jeg tog med min kære kammerat Ken til en spontan tur til Hamburg og med bare alt for lille sted til alt for mange mennesker. Super koncert. Ja, fedt. Og hvis man gerne vil tjekke dem ud, så spiller de jo i Storvega til november den 18. Ja, og det burde man helt se. Ja. Det er en oplevelse. Det burde man. Man skal. Man skal. Burde ikke. Man må ikke. Burde skal. Burde skal. Man skal burde se dem. Fantastisk. Ja. Men jo, lad det ikke afskrække nogen, at der er så meget mudder, fordi Wacken er fedt. Man skal bare være forberedt og have det ordentligt tøj. Ja, det skal man. Vi kan lige liste op, hvad vi skal gøre. Ja, man skal have en... ordentligt gummistøvler. Gummistøvler. Ja. Jakke. Regnjakke. Regnfrakke. Frakke. Frakke er faktisk, tror jeg faktisk, noget, der kan holde til masser af vejr. Jeg er faktisk blevet rigtig glad for min Wacken. Fedt. Du så også godt ud i den. Ja, det går nu. Så. Kaffemaskine. Det kan man Og pavillon. Pavillon er en rigtig god ting at tage med, hvis man husker det. Og hvad skal være med at huske? En luftmadras, der faktisk har en... Ja, en ventil. Ja. Jeg er ikke bare købt noget på vejen. Nej. Det var med specielt ikke i jysk. Over grænsen, nej. Det duer ikke. Nej. Det duer ikke. Og det var det. Ja. Så ikke for langt væk fra indgangen, fordi de ligger åbenbart alting nede ved indgangen, der ligger badet for det. Det er rigtigt. Ja. Så også okay. Så ser man kan være heldig at lægge nogle sådan praktiske ting eller steder tæt på ved indgangene. Det er jo nice. Og vi var faktisk også et ret godt sted, synes jeg, der. Sådan løbet af hele festivalen. Altså, det er faktisk meget fint, fordi at det er jo ikke, fordi vi lå tæt på selve festivalen, men det var ikke langt. Det var ikke langt. Nej, det var det ikke. Altså, det er jo ikke ligesom for eksempel på Copenhagen, hvor du ligger ude på Kløv Marken, ja, hvor du skal til at tage en shuttlebus, og så skal du... Nej, det skal man ikke. Og var det overhovedet ikke? Overhovedet på, så tog det, hvor lang tid? 12 minutter, tror jeg, betog. Ja, i modsat, det vil tage kortere tid uden. Ja, det vil tage kort tid uden mad. Ja. Fordi du går trods alt, den rute vi tog fleste gange, det var jo også ved teltområdet, hvor tusindvis af mennesker går. Ja. Du kunne ikke, det var ikke flere steder, hvor du kunne gå, du ved, for ikke at gå i mudder. Og lige præcis. Det var virkelig travlt igennem. Ja, det var det. Og det var den hårdeste sted, det var lige det stykke, inden du kommer over til Farmermarket der, og der ved Westland. Mellem. Ja. Men ellers tror jeg, var vi ikke mest i Westland, så der... Vi var meget i Westland, ja. Var der torsdag, tror jeg, der havde vi jo det her strandstole, hvor vi lige fik solen lige badet og... Ja, det var en fantastisk tid. Ja. Det var sjovt at se, folk gik i... der var en mand, der var i gummistøvler, og havde kun var i underbukser og månekåbe. Det var det besøg. Ja, det var... han gjorde det godt. Han gjorde det godt. Og var glad, og han spilede. Jeg tror, jeg så også nogle få i kørestole, der blev skilt afsted af deres hjælper eller partner, eller whatever. Det var lidt hårdt at se på, fordi det gik også altså, rigtig langsomt. Det snakker vi faktisk også om, at hvis man sad i kørestol og skulle på festival på Bakken, det vil jo være umuligt. Ja, især hvis der er mudder. De år, hvor der ikke er, hvor det ikke er mudder, så er det nemt. Ja. Men i år var godt nok ikke særligt. Nej, det var sgu ikke hjælpeligt.
Vi venter på, vi får et go på teknikken igen. Vi er på igen. Yes. De beklager. Der var lidt udfald her. Du ved, vi er jo som sagt i Solbjerg, så Ja, og det er første gang, vi gør det her. det er også første gang, vi sidder Første gang, vi sidder her med noget meget teknisk udstyr. Og, Ja. og så meget har vi heller ikke drukket Ej, overhovedet ikke nu. endnu. Men er vi stadigvæk på? Ja. Okay, men vi kom fra, at de havde det her Flyshow. her, hvor de offentliggør næste år. Droner. Rigtig mange droner. Ja, men de offentliggør næste års bane. I hvert fald var det 30-35. 35, ja. Det var, hvad det hedder, som det store indtil videre. Def Leppard, der var Running Wild sidste koncert nogensinde. Sabotage første koncert på Vakken siden 15 og 02 før det, eller sådan noget. Gutelax, en af vores yndlingsbands, kommer, Nevermore fik et sæt. Ja, helt sikkert. Jeg husker stadigvæk med Viborg, Ja, at der fik vi også interview der. det var Vi sindssygt. fik os 5 minutter. Det var vildt. Det var vildt. Nu er der kig. Ej, vi fik lige lidt, men Gør vi det? Det føles som 5 minutter. ja. Kortest. Der kommer også Impro med Faust og Mortis, så de vender tilbage og spiller i sådan nærmest helt, det er original besætning fra helt gamle, stort set, ja. Så det er ret vildt. Vi spiller det hele gamle Og det bliver materiale, så det glæder vi os også til. Det gør vi nemlig. Det gør vi. Ja, vi Gør vi ikke det? Selvfølgelig gør vi da det. Nå. Hvad er det? Så trioen tager afsted igen. 100. Forberedt. Ja, det er for helvede. Lad os bare gøre det. Gør det. Vi gør det bare, så er vi mere forberedt næste år. Ja. Det her med besluttet. Så, jamen altså, hvis man ikke har prøvet det før, prøv det. Der er stadigvæk billetter, man kan godt købe. Det er stort. Det skal man, men man skal have oplevet det. Nej, det skal man, hvis man... Man burde næsten lave et eller andet, hvor man tager derned. Altså laver sådan noget tilmeldingsnåde, og så kan man falde blot sted. Og... Hvis man ikke er i bil eller noget, så kører der jo også busser fra Danmark. Gør du det? Faktisk. Både for København og for Aalborg, Slas, Aarhus og også andre byer. Altså det er faktisk fra forskellige byer i Jeg Danmark. var også lige til at tænke på, apropos med, nu siger med busser og sådan noget der. Ja. Turen dernede, det var faktisk overraskende mange, vi så på vejen, altså på danske veje, motorveje, med campingvogne om bagved, hvor med WO, Ja, skilte. skilter og alt muligt. Altså det var lidt sjovt at se, at der var så mange danskere. Husk, at vi lovede hinanden. Har vi lovet det? Vi lovede hinanden, at hvis vi skulle derned igen, hvilket vi så åbenbart skal. Det skal der i hvert fald. Det gad vi ikke, der onsdag, skal jeg så sige. Det var, der vi bare I gad ikke rigtig nej. Men nu vil man sgu gerne. Jo, det skal lige lægge sig den der lille tid der, og så tænker man, okay, det var hårdt, men det var faktisk også noget, det var fedt. Lige det sammenhold, det var sgu pisse virkelig at gøre. Og utrolig mange nudler, vi fik spist. Og Ja, præcis. Det er godt med et lille trangiasæt eller et eller andet, hvor man lige kan koge noget vand til kaffe eller nudler. Så det kan man jo bare gøre. Dem ved siden af os, de havde jo det. Mange tyskere har mange ting med. De havde jo grill med, så det er bare kød morgen, middag og aften nærmest. Så meget kørte jo konstant. Ja. Det var måske lidt for meget, sådan, det duftede lidt for meget ikke om mad. Ja, og benzin. Og du fortalte også lige, inden vi gik i gang med det her, at du har faktisk et år inden forberedt dig allerede med at købe en 15 liters vanddunk. Vi havde jo 35. Ja, fordi vi havde en 35 liters vanddunk, og den, hvis man putter vand i den, så varer det. Og sådan noget, og det var måske lidt for meget. Ja, det var det. Altså, nu har jeg købt sådan en, den fandt jeg til en 15 liters vanddunk. Det skal. Og så tænker jeg, det er lidt mere handy. Ja. Men vi havde en 35 liters vanddunk, som vi gik med og fyldte op tilbage og glemte at lukke. Det er rigtigt. Det er jo rigtig smart. Så da vi så kom tilbage igen, så var der sådan, så må vi gå igen. Så det var knap så fedt. Ej, det var fandme ikke godt. Og jeg har også lige se, hvad min datter siger. Ja da. Jeg tænker, at er der andet, vi skal... Er vi på en afslutning? Fordi at vi har jo noget, Kasper. Vi har jo, som sagt, som vi nævnte her i starten, det var at... Vi skal jo videre til en koncert. Ja. Med... Vi skal jo ind til Vandlers Café. Ja, og
se Svartheim og Livløs. Livløs er jo spillet dernede i år om mandagen. Man kan jo købe dernede fra om søndagen, som er noget lidt nyt, at man kan allerede tage dernede om søndagen. Så man kan være der fra søndag til søndag. Det har jeg prøvet. Det er hårdt. Så det gjorde mig ikke noget, når vi var ugen efter. Ja, det var det. Så det gjorde mig ikke noget, vi kørte ned om tirsdagen og havde den mulighed, at vi kunne parkere, hvor vi kunne parkere tæt på. Så det var mega fedt. Ja. At vi ikke endnu længere ude, så man godt kunne. Man kunne parkere, hvor vi kunne. Hvad vil jeg sige? Nej, men så spillede de jo så mandag, det fik vi jo så desværre ikke set op i byen. Der var der jo godt vel Discords 802 livløser base, sådan en dansk invasion på et spillested op i byen. Så lille bitte by har en bar og et spillested deroppe. Der spiller de. Og vi tager jo også ind og laver et interview med Livløs. Det gør vi. Og sådan noget, vi lægger op her umiddelbart. Ja, hurtigst muligt, ja. Og kommer også som en del af det her Wacken. Dækning. Som er radio. Ja, for det er ikke fordi, vi ikke gider snakke med Svartheim, men det har vi gjort flere gange, og senest også på... søde fyre. Vi har snakket med dem for et par måneder siden på Copenhagen, så det er rigtigt. Vi skal nok snakke med dem igen på et tidspunkt. Lad os da prøve, og nu det her er jo en ny ting, men noget live... Ja, nu kan jeg se, der er live-seere på. Ja. Er der det? Ja, der er. Nå. Ja. Men vi skal da prøve at se, om vi kan få nogen med. Altså, hvis vi bare laver en stille og rolig aften, som i aften. Nu har jeg en dreng, der ligger derovre og kigger på en iPad. Ja, det kan man da sagtens. Altså, hvis de nu sover, skulle sagtens, eller hjemme hos deres mor for det. Ja. Så havde jeg snakket med for eksempel... Det kunne hvis kunne man lige sige, lige med til Solbjerg. Og få nogle øl? Nej, det var det. Men vi kan så lige snakke. Det kan vi. Og det kan vi høre på folkene. Ja. Rigtig meget. Rigtig meget. Så, og det er jo også et mobilt setup, så det kunne man jo godt også gøre andre steder, men nu gør vi det her, fordi det er stille. Så er det alt muligt. Ja. Så det var det point med, så det var, at vi skulle prøve det live. Altså, nemlig det fungerer. Ja, jeg vil lige prøve at arbejde lidt på det her. Det tror jeg sagtens, vi kan. Ja. Det var Wacken Open Air 2025. Om et år er det Wacken Open Air 2026 med 200 nye bands. Nogle er nok ikke engang, Mambo Corp kommer igen. Kommer Mambo? Ja, han kommer og spiller cirka 6 gange hvert år. Prøv at kigge. Altså, hvem går? Til næste år, så vender vi jo radioen. Også fuld besætning og musik og det hele. Tilbage. Nemlig. Ja. Det har været en stille år. I år har det været lidt stille. Og det er sådan, det nu er, at når man spiller musik, så skal vi betale nogle ting for koder og så videre. Men vi er jo frivillige og det hele, og det er jo alt støttet, og det er når man skal søge, det lykkedes ikke. Og det er jo derfor, det har været så stille her hos os. Ja, og så oven i den, så er koderreglerne også blevet lavet om. Det er det. Vi skal bare starte helt forfra en gang med. Men desto mindre, vi har bare siddet og ventet på, at vi kan søge om det her, så vi kan være klar til næste år. Med radioen og musik 24/7 og det hele. Ja, det kommer igen. Det gør vi da. Om nogle måneder. Det er ikke så lang tid til. Det er lige pludselig. Hvornår satser vi på at starte i starten af det nye år? Ja, det vil jeg sige. Jamen, overforplan det nye år, tænker jeg. Ja. Når alle det formelle er på plads, så kører vi. Præcis. Ja. Så på hjemmesiden også opdateret med, den er klar med det indhold, vi nu har. Ja. Ja, ligesom alle andre, så hader vi bureaukrati. Ja. Men man skal igennem det. Altså, det er helt forfærdeligt. Det er ikke noget at gøre. Nej. Skal vi... Vi lukker den. Skal vi lukke den? Og siger tak for nu. Lad os til næste år. Og tak for jeres kommentar. Simpelthen. Der er ikke nogen, der har kommenteret. Nej. Det er ikke noget. Måske næste gang. Ja. Hej.